Så er det en ny dag. Ja, endnu en dag. Ja. Vi har været inde og se Bayon til. Ja. I byen Bayon. Ja, præcis. Vi øver os. Ja. Det bliver helt fransk. Ja, det gør det. Så. Men vi skal lige videre. Vi skal lige over se katedralen. Ja. Men nu har vi set det der lange tæppe. Virkelig flot. Virkelig flot. Det må man sige. Ja, ikke? Ekstremt mange detaljer. Det er der. Så. Nå, vi går lige videre. Ses. Så er vi ved katedralen her i Bayeux. Ja, Bayeux. Den er pænt stor. Og vanvittigt flot. Virkelig godt lavet. Det er over mange detaljer. Det skal jeg love for. Nå, vi går op og kigger. Så er vi på Gold Beach. Ja. I Aroma. Ja. Ja, øver os. Ja. 11 smut. Og lige om lidt, så skal vi faktisk op i museet, der ligger oppe bagved her. Det der ligger lige der. Yes. Det glæder vi os til at se. Så, og ellers er det bare ren foto- og turisttur lige nu. Det er vild turist. Ja. Men også lidt underligt at stå her, hvor så mange unge mænd, de bare offrer sig. Lidt underligt at stå der, hvor historien skete. Ja. På en anden måde. Det er lidt skræmmende faktisk. Ja. Så. Nå. Men videre vi skal. Det er nemlig det. Hej. Hej.
vi så langt. Nu er vi tilbage på hotellet. Det har været en lang dag, men den har også været enormt spændende. Ja. Først var vi i Balø og se det der famøse tæppe der. Balø? Tæppet? Ja. Tapetet? Tapetet faktisk. Faktisk bliver det kaldt for. Ja. 70 meter lang. Ja. Og fortæller hele historien om William Erobreren. Hvordan Ja. før han fik tronen, og hvordan han tog tronen Efter, af England. efter en lang kamp. Så tog vi en tur ned på Aroma, som er der, hvor britterne gik i land. Ja, Guldkysten. Og var inde på museum der. En spændende historie. Og en enorm stor strand. Og vi fik set, hvordan de lavede bro. Ja. Hvordan de lavede havnen. Den, Ja, de der flydende havne. Kunstige. Ja, kunstige havne, de lavede under landsætningen. Det var nogle kæmpe store konstruktioner. Ja. Spændende. Så da vi havde været på museet der, så tog vi så tur til den amerikanske militærkirkegård i Normandiet. Og der har vi ikke lavet nogen video. Som Christian så rigtig siger, så skulle vi have lidt respekt omkring tingene dernede. Men vi tog nogle billeder, og må ærligt sige, at det var meget tankevækkende. Det er en helt anden følelse, man har i kroppen. Ja, der er mange sjæle og mange historier, der ligger der. Og vi var så heldige, at vi sluttede af med at se nedtagningen af flaget, det amerikanske flag, på kirkegården. Og se den mængde af mennesker, der bare stod helt stille og kiggede på. Det var meget flot. Ja. Så, ja. Og så havde vi en lille overraskelse til sidst. Efter, der var vi så på tyske militærkirkegård. Jeg var faktisk ikke klar over, at der fandtes sådan en, men det gør der faktisk. Og den er ikke så pompøs, som den amerikanske. Den er ikke lige så pompøs, fin, som den amerikanske, men den er sådan lidt mere rå og brutal på det punkt. Men utrolig tankevækkende. Og her igen, vi har kun taget nogle billeder, så jeg regner med, at vi lægger billederne i forlængelse af den her video. Så, men nu har vi været ude at spise, fået mexicansk. God mexicanmad. Ja, det var stærkt. Så fik vi i hvert fald prøvet lidt fransk. Ja, lidt fransk-mexicansk. Ja. Mexican. Vi kan bare det der. Men man ikke kunne fransk. Ja. Eller ikke kunne engelsk, og så måtte Christian hjælpe 2 amerikanere, der havde lidt problemer med at komme i kontakt med den her stakkels tjener. Ja. Nå, men spændende var det. Og det har været sjovt. Det har faktisk været en sjov dag, men nu er vi trætte. Så nu laver vi lige lidt video og lidt billeder og kigger lidt på det. Og så skal vi tidligere afsted i morgen. Ja. Så en ny tur. Turen i morgen går til Mont Saint-Michel. Ja. Den der meget, meget fine by, der er bygget ude på en klippeø ude i vandet, som man ser i adskillige film. Så Ringenes Herre var en af dem. Ja. Eller nej, det var så løgn. Byen, ja. Byen. Nå ja, byen. I Ringenes Herre er designet efter Saint-Michel. Ja. Michel. Så det bliver spændende. Så tak for i dag. Ses i morgen.